Det her, det bliver mega interessant. Jeg ved ikke, om I har gættet endnu, hvad vi skal. Det har I nok lidt på titlen. Men i dag, der skal vi simpelthen ud og prøve at fange vores rigtige første karpe. Ja, altså vi begge to, vi fanger sådan nogle små nogen. Altså, ja, men det har været sådan noget hyggefiskeri. Ja. Men det er noget andet. Det er med flere stinger ude, der er blevet fodret her de sidste par dage. Så altså, jeg er totalt grøn på det her karpefiskeri. Altså, der er jo ingen af os, der er professionelle karpefiskere overhovedet. Men jeg tænker, det kommer meget sjovt. Og det hele kommer egentlig af, at for et par videoer siden, der spurgte vi jer, hvad vi rigtig gerne kunne tænke jer at se på kanalen. Og der var overraskende mange, vil jeg sige, der skrev karpefiskeri. Yes. Og så tænkte vi, det har vi aldrig prøvet før, så hvorfor ikke prøve det? Det bliver jo lidt andet, end vi er jo så vant til at træske masser af kilometer igennem ude ved kysten her, ikke? Der sidder vi altså lidt mere permanent. Så det bliver jo også sjovt at prøve. Ja, det bliver noget andet i hvert fald. Skal vi ikke gå hen og hilse på Rune? Han er et eller andet sted herhen langs med. Lad os prøve at finde ham. Yes. Ja, han jo. Det er Rune. Hej, drenger. For delen af. Så er vi tilbage. Ja. Velkommen til Nordjylland. Du er allerede smugstartet lidt. Jeg smugstarter lidt. Det er jo fordi, det er bare prime time lige nu for et hug. Jeg har set flere karpe, set flere ædebobler, så det er bare med at komme ædebobler? Er det når de sådan går ned på bunden og rusker lidt rundt i det? Det kan skyldes flere ting. Det kan skyldes, der aflader en masse gasser ned i sedimentlaget, og så når de begynder at æde, så bliver de frigjort, eller hvad skal man sige, og søger til overfladen og så videre. Så det er ligesom en god indikator på, hvor der er... Jeg kan godt mærke, at vi er rimelig nye i det her. Jeg ser sgu aldrig ædebobler ude på kysten, kan jeg godt sige. Der er der nogle ringe og sådan lidt over her. Altså, det ser jo mega godt ud. Nu er det tåget, og det er stille vejr, og så videre. Vi har haft noget varmt vejr i går. Ej, jeg tror på det i dag i hvert fald. Det ser mega lækkert ud her, og du har fodret lidt her. Jeg fodrer lidt her. Ja. Lige for at stack the odds. Ja. Favor. Ja. Jamen, cool. Lad os da bare komme i gang med noget karpefisk. Det sidste stang i vandet. Yes. Jamen nu her, der har jeg har kastet ud, og så har jeg lige ladet linen synke lidt i en periode. Der er ikke særlig dybt her, så det tager ikke lang tid for, at linen den ligesom kommer ned og ligger på bunden, og så forhåbentlig nogenlunde følge konturerne der. Når vi ikke fisker på længere afstand, så kan man godt tillade sig at fiske med sådan lidt en slackline. Og det der er fordelen ved at fiske med en slackline, det er jo så, at så er der mindre chance for, at karperen kommer i kontakt med den, og derved bliver skræmt væk fra pladsen af. Men det der er lidt fordelen ved det her, det er, at vi har egentlig noget udstyr ude i vandet, der gør alt arbejde for en. Hvis man kan sige det er jo dejligt. Ja, det kan vi godt lide. Så kan vi slappe mere af. Så når den der bidmelder der, den bare begynder at skrige fra hjertet af, så er der op af soveposen, selvom klokken den er 4 om morgenen. Så er det bare, Tager du den, Søren? Ja, jeg tager den. Så skal jeg nok tage den. Ja, så fint. Yes. Nu har Rune jo fået kastet et par stænger ud. Og i princippet lige nu, der venter vi egentlig bare på et run. Så vi har ikke lavet en skid endnu. Men du sagde senere, der har du en lille plan. Jeg har en lille plan om, at der er garanteret mange, der ser med derude, der ikke har fanget karpe før. Måske godt kunne tænke sig det. Så nogen som os. Så nogen som jer, lige præcis. Så derfor så tænker jeg, at vi egentlig bare tager med igennem karpefiskeriets ABC Basic. Så tænker jeg, at I skal lære at binde jeres eget rig. Ja. I skal fodre jeres egen plads. Ja. Og så skal I selvfølgelig selv kaste en stang ud. Og så kan I jo slå sten, saks, papir om, hvem der skal fiske hvor ude i søen. Så hvis nu vi får et run nu her, nu tænker jeg bare sådan, at Anders og jeg ikke løber for vildt rundt og tænker, hvem skal tage fisken. Så skubber den ind i søen, ikke? Skal vi så ikke næsten skal have en stang hver? Det er planen. Det er planen. Nu har jeg lagt stængerne ud, og nu er ansvaret jeres. Fedt, mand. Fedt. Ja. Det er noget af et ansvar lige pludselig at få. Så skal vi finde ud af, hvem der har højre eller venstre. Hvad tror du mest på? Højre eller venstre stang? Jeg tager højre stangen. Så tager jeg venstre stangen. Ja. Fedt. Så der har vi faktisk en challenge. Hvem fanger den første fisk? Det er jo så lidt snyd, fordi Rune han har ligesom gjort arbejdet. Ja, det og så senere, så skal vi jo så fange vores helt egen. Ja, karp, forhåbentlig. Kan vi også risikere, at der slet ikke er nogen karper? Så der er karper i søen. Så meget ved jeg. Men ja, det kan vi jo. Altså, ja, det er jo fiskeri. Det er jo fiskeri. Det er... Men for nu, der venter vi på et run. Det gør vi. Og så ser vi, om det er højre stang, Anders' stang, eller venstre stang, min stang, der kommer først. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Ja. Tiden den går, og lad os bare konkludere, at vi er ikke særlig gode til at sidde stille og vente. Nej, men det er jo en kæmpe del af det her karpfiskeri, har vi så fundet ud af. Ja. Men altså, vi ser masser af karper derude. Ja.
der hopper og danser, og så vi kan bare sidde heroppe og drikke lidt squash light sodavand og spise en bolle med noget hønsesalat. Det kan vi ikke ude på kysten på samme måde. Nej, det kan vi ikke. Men ja, det er status lige nu. Vi giver det lige lidt længere tid, for vi kan se, der er karper derude, og der kommer de der spisebobler, eller hvad det var, ædebobler, som Rune kaldte det. Ja. Så der er karper i farvandet. Yes. Hold da kæft. Altså, når jeg plejer at havredde fisk, så har jeg typisk en lille avnboks med i lommen, og that's it. Ja. Det er typisk rigtig til karpfisk, det her. Ja, der er en... fandme, du skal på festival. Ja, det gør det. Og det er også meget mere, end jeg selv plejer at have med. Men der er en seng, og der er en stol, og der er nogle spande med foder i, og tasker med foder i, afkronesmåtte, spotstang, ekstra bidemælder og ekstra stænger. Vi bliver her faktisk i nat. Vi skal sove her i nat. Og så hvis der kommer et run i nat, så skal vi så op. Ja. Så det bliver bare fedt. Jeg er stadigvæk sådan en ung knægt, der holder mig der og sove. Det, altså den her seng. Ej, hvor en dejlig. Memory foam. Det var memory foam. Integreret 5-system, eller hvad hedder 5-season system. Den er meget pænere nu. Ej, man ligger godt her. Hold da op. Det kan være, du bliver karpefisker nu. Det kan nemt ske. Hvis man kan ligge sådan en nat i den her, ikke? Så kan det jeg udelukker det ikke. Nej. Vi tager sådan en med på havet. Godt, nu har vi jo fisket i et par timer her, der er ikke sket så meget endnu. Men det er på tidspunkt, vi skal lave noget foder. Ja. Det er famøse forfoder. Det er famøse forfoder, ja. Ja, lige præcis. Og du siger, at du plejer at lave det hjemmefra, så det er klar. Ja. Også lige få lov at stå og trække og så videre. Ja. Men nu kan jeg se, at det allerede bliver spændende. Du har åbnet nogle maj, så du har noget tun med. Det har jeg, ja. Alt godt for havet, så at sige. Ja, det er lækker. Men det er fordi, de forskellige ting, eller foderdele her, de har hver sin tiltrækningskraft. Ja. Så det er lige før, det faktisk ligner et godt dansk køkken, det her. Vi har majs, tun og salt og så en masse andre ulækre ting. Det er nærmest umami. Basen af foder, vi skal bruge nu her, det er egentlig sådan chopped up boilies. Og det vil egentlig bare sige, det er boilies, der har været igennem en blender, så at sige. Ja. Så er det blevet til flager. Ja. Så det er egentlig basen i vores mix. Ja. Så der tager vi et par gode håndfulde nu her til vores behov. Så har jeg i går taget nogle hele boilies og hældt over med kogende vand. Jeg vil sige, man, der er god dunst på. Altså, der er god dunst, det ligner umiddelbart de der Maltesers, man spiser ikke, men lugten den er nemlig skarp. Men udover kogende vand, jamen, så har jeg så hældt noget af det her spot COB her. Og den her væske, jamen, den virker så i flere forskellige dele af vandsøjlen også. Ja. Så den, det er perfekt. Så der tager vi et par håndfulde af de her boilies her og hælder i vores mix også. Så det næste, vi skal have i vores mix her, det er egentlig tun på dåse. Og i det her tilfælde, der er det tun i olie, det er i. Så det kommer vi i. Og får det her fladet godt ud. Tunen så er kommet i, jamen, så mixer vi egentlig bare det hele godt rundt, så vi får det her olie og flager fordelt i hele mixet. Så tilsætter vi sådan set bare lige lidt flagesalt her til vores mix. Og får det godt fordelt her. Det næste vi vil, det er at tilsætte nogle af de her pellets her. Relativt olieholdige pellets, som matcher de boilies og så videre, vi bruger. Og de her olieholdige pellets, jamen de bliver opløst relativt hurtigt over tid ude i vandet. Men de fastholder en masse fødestimulanser og lokkemiddel i vores foder. Og så karperne, de elsker den bare. Rigtig kan virke. Altså jeg føler nærmest, at vi er ved at lave sådan en eller anden stor gourmet middag inde på et eller andet restaurant, fordi der er godt nok mange ting, der skal i. Og det ser godt nok lækkert ud, det der. Lige lidt, ikke ret meget, fordi der er allerede i boilesen, vi har kommet i. Men for lige at tilsikre os, at det ikke bare forsvinder lige så snart fodret det rammer vandet, jamen så tilsætter vi lige lidt af det her stikmix her. Så vi drysser lige lidt henover her, som noget ekstra lokkemiddel her. Men det hele, det er vel altså sådan naturligt nedbrydeligt. Altså man får næsten lyst til at lige at smage på det. Det er jo det med, fordi det her, det egentlig er til konsum. Fordi det kan jo faktisk godt ende med at indgå i fødekæden. Ja. Fordi i visse lande, der spiser man jo karper og så videre. Ja. Så der er strenge krav til de ingredienser, der indgår i det her foder her. Ja. Så i princippet, der kan vi spise det der? I princippet, ja. Og det er, jeg plejer også at sige, at man er ikke en rigtig karpefisker, hvis man ikke har smagt på sine boilies. Så, Anders,
Det er næste... Det kunne godt være, at vi lige skulle have en lille dypper. Eller en sten, saks, papir. Skal vi lave en sten, saks, papir? Den, der taber, skal spise boily. Ja, bedst ud af en. Ja, så kan jeg også lige fortælle, om der er kommet for meget salt på. Skal vi gøre det? Et fra den der mix? Ja, så æder vi sådan en der. Nej. Jo. Nej. Jo. Sten, saks, papir. Man må gerne spille ud igen. Man behøver ikke sluge. Seriøst? Ja. Okay, sten, saks, papir, det er fair. Bedst ud af en. Ja. Og det er sten, saks, papir. Ja. Okay. Ja. 1, 2, 3. Sten, saks, papir. Hvorfor er det altid mig, der taber? I alle challenge. Vitterligt. Alle challenge, vi har. Og det er, om det er havet på kysten. Vi har en eller anden sjov challenge, der vi laver. Eller om det er boily spisning nu. Blandt med tun og karamelsovs og... Det er simpelthen... Det bliver så godt, det der. Og jeg vandt på præcis den samme sidste gang, vi lavede den challenge. Nej. Jeg har tabt 3 gange i streg nu til dig i det der sten, saks, papir. Ej, det så... Prøv helt seriøst, film det der, ikke også? Helt film det. Hvad tænker I på, når I ser det der? Altså... Jeg tænker den berømte majslort lige efter, man har været spist en eller anden tortilla, ikke også? Med majs og tomater. Altså, mener, skal jeg seriøst gøre det her? Ja, det er en del af det. Skal jeg seriøst gøre det? Men det er ikke rigtig kaffe, hvis man har gjort det. Jeg kommer til at knække mig, jo. Det er fint. Godt med salt. Hvis du mener det der, det smager godt, Rune, ikke også? Så tager jeg hatten af, det er inkarneret karpefisker. Hvad smagte det? Jeg har jo med dem tænder stadig. Det kan godt være, at min smagsløg det er ødelagt efter at fiske karpe for mange år, men jeg synes, det smager ganske fint. Hvis man lige bliver sulten på turen. Meget dårlig eftersmag, synes jeg. Hvis karpene kan lide det, så... Ja. Jeg vil ikke kalde det at spise en boily nogen gastronomisk oplevelse, men det blev gjort i hvert fald, og som Rune han sagde tidligere, så er man først en rigtig karpefisker, når man har smagt på sin boilies. Så jeg føler i hvert fald, at jeg er på vej derhen af. Men tiden gik, og vi mærkede ingen karper. Bidmelderne forblev tavse, så vi begyndte at udforske andre dele af søen i håbet om, at andre karper skulle være hugvillige. Der skete stadigvæk ingenting, så derfor fik vi tiden til at gå med en masse andet. Rune har jo sørget for, at vi skal prøve at se, om vi kan fodre en plads op med den der kasteraket, eller hvad det nu er. Den ser rimelig voldsom ud. Og vi har simpelthen fået en hands på også, fordi at det er nødvendigt, når man kaster med den her tunge endeavn her. Altså, ved jeg, hvad hedder den så? Jamen, den her, den hedder egentlig en dotspot. Altså, En dotspot? Ja, eller bare en spot, om man vil. Okay. Som er termen for det. Og det er, på det andet, så er det egentlig bare en foderraket. Det allerførste, jeg gør nu her, inden jeg skal kaste den her raket afsted, det er simpelthen lige at få gjort linen våd og øjnene våde. Fordi det er sådan, man åbenbart kaster mest optimalt, så... For døbet det her. Er det fint? Jeg har fået fyldt spotten op med alt muligt lækkert. Nede fra spanden af. Boilies, majs. Alt det gode, som vi så i starten af den her film. Og nu skal jeg så se, om jeg kan ramme. Hvis jeg bare er sådan nogenlunde sådan 20 meter inden for det område, vi skal ramme, så er jeg sådan godt tilfreds. Jeg har ingen føling med det her. Hvor vil du skræmme? Så jeg skal ramme lige hen på spidsen. Derovre, det er jo sådan... Ja, det er lidt svært at beskrive herfra, men ja. Der ligger lige nogle siv nede i vandet, og det skal jeg se, om jeg kan ramme nu her. Ja. Var det ikke sådan... Var det ikke sådan nogenlunde der? Ja, det er jeg glad for at høre fra karpeprofen ham selv, Rune. Det var sådan set lige der, den skulle lande. Så der er pres på nu, Søren. Det glæder mig. Ej, den var ikke helt god. Okay. For jeg følte godt nok, det var lidt voldsomt sidst. Det kan holde til det. Okay. Jamen, så giver vi det et skud igen. Ej, I er vant til at gå med spændekæpper, hvor man ikke skal måske altid tænke på at aktivere bunddelen af stangen så meget. Og det er utrolig meget håndledsfiskeri. Her vil vi gerne have aktiveret den nederste del af karpestangen, og så lade stangen gøre arbejdet for os. Jeg synes lige, Rune han skal vise os, vi skal lige se, hvordan man gør det her. Fører ind i raketten bagover, og i samme øjeblik, jeg kan mærke tyngden af den bagved,
jamen så er det der, jeg kaster fremad. Og på den måde, så får jeg egentlig aktiveret karpestang allerede der, ned i den nederste bunddel. Og så lader jeg stangen gøre arbejde derfra. Så det ser vi lige, om det ikke kan virke i praksis. Det garanterer helt af helvede. Ja, så det var lige der, du skulle lande hver gang. Det gjorde også, at I kiggede bare væk, da jeg kastede. Ja, okay. Som om, at Anders han kom i hvert fald en lille smule tættere på, end jeg gjorde. Det var faktisk helt ude i skoven, det der. Så ja, ikke helt optimalt, men lad os bare sige, at det var 10 meter væk. Den er god, Søren. Sådan. Ja. Hvad siger du, Rune? Og så hvis jeg laver en lige i midten nu. Ui. Den endte sgu lige over i træ, Rune. Ikke helt godt, det der. Jeg tror, vi har et lille træproblem. Hvad siger Rune? Hvad kunne jeg forvente? Det gik ellers lige så godt. Ja. Jeg tror faktisk godt, hvis det er, Rune, du kan hive den op. Vil du selv... Kommer der. Hvis du laver sådan en, ligesom sådan en å. Så bare... Ja. Jo, måske. Ja, sådan der. Yes. Lad knække lige. Oj, jeg tror, han stod lige rundt om halsen. 2 sekunder. Tak, ven. Tak for at redde mit liv. Hvor så det godt ud. Hvor så det godt ud. Han er blevet dygtig. Det var fandme lige smørhul, Anders. Det var sat. Øj, du skal jo lade den ligge. Du skal jo ikke. Du skal ikke begynde at spille. Jeg er så vant til at... Har du taget den ud af lineklippen der? Ikke nu. Sådan. Jeg er så vant til bare at trække den ind igen, efter man har kastet det ud. Jeg skulle til at mukke den af. Kystfiskeren kommer op i dig. Nu har vi set en masse små baitfish hoppe lige rundt over langs sivene her, og jeg har bare gået luret på dem hele dagen. Tilfældigvis kommer jeg lige til at pakke i morges et par af de her små foreplay V2 her. Mega fin lille avn i den her 12 cm. Det kunne altså være fedt lige at få bare en lille gede. Så jeg skulle lige klare med størrelsen, bare lige mærke noget nap. Prøv lige at lægge kast over en gang. Oh. Den kom bare efter den, mand. Lige i spinstoppet. Det er altså også det fede ved de her foreplays her. Når man holder lidt spinstop der, slår den bare ud til siden. Og engang lille den der. Så er det benaften, og vi har slået vores camp op her bagved. Vi fangede ikke så meget i dag, men vi har stadig en chance. Og til gengæld så har vi lært en masse tips og tricks til, hvordan vi skal begå os i det her kaffefiskeri. Lige præcis, ja. Så vi vil egentlig slukke kameraet nu her, og lige så stille gå til køjs. Så sætter vi en lampe på kameraet, og så hvis der kommer et run i nat, så får vi selvfølgelig det filmet. Det bliver nok noget værd, noget i mørket, men det skal nok blive godt. Spændende. Men lad os hoppe til køjs. Pladserne var fodret op, bidmelderne var tændt, og stingerne lå bare klar til, at vi skulle tage dem i et run hen over natten. Vi har fisket hele dagen, uden at mærke en eneste karp. Men lige pludselig, så skete der altså noget. Den er på! Anders, den er på! Nej! Nej. Eller hvad? Nej. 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 Det er ikke engang sjovt. Hvor er det sygt, jeg var midt i en vildeste drøm om en fisk. Det er lige lys ned. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Der er nogen, der er trætte. Det har været en lang nat her i kulden, han har sagt. Og ja, der skete jo lidt ting og sager i nat. Som du måske ikke sådan... Jeg er ikke helt stolt af det, men sket er sket. Jeg tror, det var klokken, hvad var den, lidt over 4 i går. Du sagde i går, at mellem 12 og 4, der hugger fisken ikke. Nej.
og 5 minutter over 4, der hører vi bare lyden. Bip, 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 bip. Edderbabe sjov. Og vi får haltet os ud af soveposerne og faldt lidt over hinanden, Anders og jeg. Og jeg kommer ud og giver modhug og mærker fisken, og ja, så smuttede den egentlig bare. Ja. Siden da har der ikke været noget som helst. Så det var lidt vores chance hen over nat. Det var der, det sådan skulle ske, fordi vi har sådan set også nogle andre ting på programmet i dag, så vi er nødt til at smutte nu her tidligt. Ja, det var lidt noget møg, men det er vel karpefiskeri. Det er karpefiskeri, når det er bedst. You win some, you lose some. Tak for den gang, drenge. Ja. Tak.